Der er i dag parlamentsvalg i Italien. 47 millioner italienere skal bestemme, hvem der skal lede Europas fjerde største økonomi. Klokken er 10. Velkommen her til nyhederne. Vi starter herhjemme et østjysk slagteri, der er kommet i mediernes søgelys, fordi det flere år har blandet hestekød i oksekød til blandt andet pizzeriaer. Og det har fået en sur smiley af Fødevarestyrelsen. En netop offentliggjort rapport fastslår, at Hårby Slagteri har blandet ikke bare hestekød, men også svinekød i sit hakkede oksekød. Fødevarestyrelsen skriver i sin rapport, at det kan konstateres, at private og virksomhedskunder har bestilt oksekød og modtaget produkter bestående af blandede dyrearter herunder hakket oksekød i blandet heksekød eller sokød. Fødevarestyrelsen har derfor anmeldt Hårby Slagteri til politiet.